Nu har jeg en eller anden lille øret på, tror jeg. Sød lille fisk. Så der er et eller andet, der kan se en flue i det mindste. Gavler vandet. Hvad er det for en lille en? Det er sgu ikke noget. Hvad fanden er det? No. Så, nej. Slap af, lille ven, slap af. Et eller andet weird. Fuck.